Hvorfor er du her? Klokken den er 14.13, og du er anholdt. For hvad? For hvad? Det får du vide nu her på stationen. Nej, du skal vide hvorfor. Det må Hallo, lad være med at lave de ulovligheder. Gå lidt væk, Mina, gå lidt væk og film. Hvorfor I ved ikke engang, jeg hedder Kenny. Hvad er det, I laver? Hvorfor anholder I mig? Hvorfor anholder I mig? Vil I ikke godt være søde og fortælle mig, hvorfor I anholder mig? Du har da fået at vide. Nej, det har han ikke. Jeg har ikke fået at vide. Jeg har ikke fået tid. Hallo? Hvorfor anholder I mig? Vil du godt være sød at sige det til kameraet lige nu? Bare sig det nu. Hallo? Bare sig det. Hvorfor anholder du mig? Korrupt. For overtrædelse af straffelov. Hvad for en straffelov? Hvad for en? Hvad for en straffelov? Hvad for en paragraf? Du kan ikke bare gøre det. Nej. Du rører direkte til dub. Hvad hedder du? Film lige deres nummer. Film lige deres nummer. Vil du ikke lige vise dit nummer til videoen? Vis dit nummer til videoen. Vis dit nummer til videoen. Du gør det mere besværligt, ikke? Vi også det der. Nej, jeg gør det ikke besværligt. Du gør noget lovligt lige nu. Du gør noget lovligt, og du mister dit fucking arbejde. Du skal lige holde noget afstand. Du skal lige være venlig. Nej, jeg må gerne filme. Ja, du skal lige gå lidt tilbage. Nej, jeg må gerne filme. Du skal lige gå lidt tilbage. Jeg må gerne filme. Nej, du har ikke fortalt mig, hvorfor. Du overtrædelse af straffelov. Hvorfor gør du det her? Hvad laver I? Hvad er det, I laver? I vil ikke engang fortælle mig, hvorfor. Mina, ring til politiet. Nej, I er meget ude på et Hvad fanden laver I? meget tyndt grundlag. I vil ikke engang fortælle mig, hvorfor I tager I mig skal med. sige det. I en hemmelig. Jeg skal ikke derind. Fortæl nu paragrafen. Du skal lige holde afstand. Ej, hvad med I fortæller sandheden? I vil ikke engang fortælle mig, hvorfor I tager mig med. I lyver. I vil ikke engang. Hjælp! Brand! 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 I skal ikke... Det brænder! Hjælp! Nu siger jeg lige Nej. til dig, du skal lige stille Nej. herover. Nej, du skal ikke. Ikke også? Nej. Stille dig lige herover. Nej. Jo. Lad være med at råbe ved mig. Stop med at råbe ved mig. Du skal stille dig I herover. skal ikke begå ulovligheder. Men I du skal ikke skal prøve stille at skjule jeres ulovligheder af Du skal gøre, korrupte hvad politiet betjent. siger, ellers så får du også en bøde. Du skal blive her. Ja, Du skal blive her. Du må Ja. gerne filme. jeg har videoen her. Jeg siger, du må gerne filme. Du skal blive her. Ikke også? Upload den online nu Ja. på Facebook. Stop det her. Hvad er det, I laver? Bare fortæl mig, hvorfor I tager med. Hvorfor I vil have mig med til. Overtrædelse af straffeloven, så får du resten at vide inden. Nej, jeg skal vide det nu. Nej, du kan ikke få det. Jeg skal vide det nu. Du skal blive stående. Jeg skal vide, hvorfor I skal have mig med, eller så skal Ja, jeg står med afstand. Du skal gå derover, hvor jeg har bedt dig om at gå hen, ikke også? Kom, ellers så Ja, gør det jeg er det. fint. Ellers så gør jeg det for dig. Stop så med at råbe ved mig. Lad være med at råbe ved Du mig. skal blive her. ikke Stop også? med i hovedet, du er. Og blive her. Du må er gerne fucking stå herovre og ulovligt, filme. det du skal gør. blive her. Lad være. Det er jer, der er aggressiv. Lina, bare film videre. Møgsvin. Jeg skal ikke med. I skal fortælle mig, hvorfor jeg er i håndjern. Nej, I skal fortælle mig, hvorfor. Hvilken paragraf? Fortæl mig nu, hvorfor. Lad være med at sige straffeloven en gang til. Hey! Stop med det der i møgsvin. Fucking møgsvin. Fucking korrupte svin. Fucking møgsvin, mand. Og ja.